Hej. Et rigtig godt sted at starte sin informationssøgning, det er at starte med at søge i nogle biblioteksdatabaser. Og hvorfor er det? Jo, fordi der kan man søge, altså det i hvert fald hvis man skal søge efter bøger og tidsskrifter, hvis det er det, man føler, man vil have fat i, så er det et rigtig godt sted at starte. Så hjælper det ikke at bruge Google, for på Google der finder man kun websider. Der kan selvfølgelig godt være bøger, der er indscannet, men du kan jo ikke søge i alle bøger. Og en måde, når du søger biblioteksdatabaser, så søger man også i noget kontrolleret sprog. Det vil sige, at der har siddet nogle fagpersoner eller nogle bibliotekarer, som har siddet og lagt materialerne i de rigtige kasser, kan man kalde det. Hjemme på den her side, som jeg har lavet, der har jeg 2 indgange. Den ene er til skolens bibliotekssystem, og den anden er til bibliotek.dk. Og så har I selvfølgelig også jeres egen lokale bibliotek, men det kan jeg jo ikke sætte på. I har mange forskellige lokale biblioteker. Men et rigtig godt sted at starte, det er at starte i bibliotek.dk. Jeg trykker det ind. Og hvorfor er det nu det? Fordi bibliotek.dk, det er en fælles database for alle danske biblioteker. Stort set alle danske biblioteker. Og det vil sige, at så får man et overblik over, hvad findes der om det her emne, man nu vil søge om. Og hvis du bare søger på for eksempel skolens system, så vil man jo kun søge i, hvad der forefindes på biblioteket, skolens bibliotek. Og det er selvfølgelig ikke fyldestgørende, vel? Så det er altid godt at søge i, hvad forefindes der om emnet i hele Danmark, ikke? Fordi så får man en bredere vifte af materialer. Og det er jo sådan inde på bibliotek.dk, der kan man altid bestille materialer. Det er lige meget om det er artikler, bøger eller hvad det nu er. Så kan man bestille det hjem til ens egen lokale bibliotek. Og det er ganske simpelt. Det er selvfølgelig lige den der, at man skal selvfølgelig lige have sin PIN-kode. Det skal være oprettet som låner på sit lokale folkebibliotek. Det er selvfølgelig lige en af de ting, der ligger til grund for det, ikke? Men hvis man er det, så kan man altid bestille. Nu udvider jeg lige her. Der er altid bare en almindelig søgefelt, som I kender fra alle andre systemer. Og så kan I også gøre det at specificere lidt mere og søge i et forfatterfelt, et titelfelt eller et emnefelt. I kan selvfølgelig også kombinere alle felterne, hvis I nu vil, ikke? Og så er der også lidt, at I kan søge i nogle forskellige materialetyper, men det er selvfølgelig altid meget rart, hvis man har et emne, så se, hvad forefindes der om det her. Og det kan godt være, at der ikke forefindes så meget i bøger, så er det lidt dumt at afgrænse til bøger med det samme, ikke? Så søg i alle materialetyper her, og så putter man så sit emne ind her. Hvad er det, jeg vil søge om? Og man kan selvfølgelig også bare søge herop. Fordi man kan jo ikke, altså emneord, det er noget kontrolleret sprog, rigtig kontrolleret sprog. Det vil sige, at der har siddet nogle fagpersoner, bibliotekar kunne det også være, som tildeler emneord til nogle materialer. Og der skal man jo så kende de emneord. Men man kunne prøve sig frem nogle gange. En god måde at starte, det er måske at starte heroppe. Og så kan vi prøve at søge, hvad skal vi søge noget om? 2. verdenskrig prøver vi lige en gang, ikke? Verdenskrig, sådan der. Og hvad skal vi skrive? Noget om Hitler. Der er i hvert fald noget om Hitler, ikke? Og så søger vi sådan der. Sender vi den her sted. Og så kommer der rigtig mange hits. Jeg kan se, det kom 1785. Og der kan man så se, det er rigtig meget. Man kan så se de forskellige materialetyper, dem har vi der. Der kan man også udvide, og så kan man se, hvad det er. Så hvis det nu var bøger, man gerne ville have fat i, så kan man jo selvfølgelig afgrænse allerede her, og så trykke på den der, og så finder man så alle de bøger frem, der nu var, ikke? Så er der så forskellige emneord på, så kan man se, hvad er det for noget, der er søgt her. Og det var dem, jeg snakker om før, de emneord, man kunne søge på. Og det er meget sjovt at se, hvad er det så for noget. 2. verdenskrig, det var åbenbart et rigtig godt emneord. Man kan også skrive den 2. verdenskrig, eller bare 2. verdenskrig. Det vil sige, den giver ikke så mange hits. Så hvis nu jeg har skrevet den 2. verdenskrig, det vil give lidt flere hits, måske, end sidste ende. Man kan også afgrænse til sprog. Hvis man kun vil have dansk sprog materiale, så kan vi lige trykke derpå. Så har vi afgrænset til det. Og så er der i hvert fald lidt om Hitler her, som man kan se. Det her er en ny publikation. Hvis nu den her, den synes jeg ser rigtig spændende ud, den har jeg ikke bestilt hjem til biblioteket endnu, så trykker man på mere information. Det er altid meget rart lige at gøre det, for det skal man se, hvordan forholder det sig med det her materiale. Sådan herude, så kan man også se, at der er alle emneordene, de står her. Der kan man faktisk bare browse videre, hvis man trykker på dem også. Der er noget her,
Og den ser rigtig spændende ud. Den vil jeg gerne læse noget om. Og så gør man simpelthen det, at man kan lige trykke ind her og se, hvem har materialet. Om der er nogle andre biblioteker. Der er i hvert fald 42 biblioteker, der har materialet. Man kan så også se lidt om status. Hvordan er status? Du kan så se, faktisk, det er en ny titel. Den er helt ny. Hvis der er en grøn knap her, så betyder det, at materialet er hjemme. Men det behøver man egentlig ikke at forholde sig til. Man må bare gerne have fat i det så hurtigt som muligt. Så trykker man på bestil bog. Og det kunne så også være det på samme måde, hvis det er en tidsskriftsartikel eller en anden artikel. Så trykker man på og bestiller, og så bliver der simpelthen lavet en kopi af artiklen. Eller der kan også blive lavet en e-kopi, hvor man får tilsendt det med e-mail. Eller også så får de lavet en kopi af artiklen, så bliver den sendt til dit lokale bibliotek, og så går der en 3-4 dage allerhøjst, og så kan man så afhente det på sit lokale bibliotek. Her, der taster man så bare ind, hvor man er, ens lokale bibliotek er. Bom, Gentofte, et eller andet sted. Jeg tror, det er hovedbiblioteket. Yes. Den tager vi her, så vælger man biblioteket. Og så skal man lige huske her, der er ingen interesse efter. Og så skal man selvfølgelig lige, det skal være sådan rimelig hurtigt, ikke? Jeg sidder og laver noget SRP-opgave, ikke? Så det skal være nu, sådan der, og så sætter vi lige den der, ikke? For eksempel, ikke? Der har jeg fra nu af, det kan jeg jo så ikke vide, hvornår jeg ser videoer, men der har jeg sådan 10 dages span, eller 14 dage hedder det, ikke? Og hernede, der udfylder man så sit CPR-nummer, og den PIN-kode, man nu har, tilknyttet på sit lånekort, og så navn, mailadresse, telefonnummer. Det er rigtig smart også at putte et telefonnummer ind, fordi så får I får enten en mail eller et telefonnummer, eller en sms, når materialet er fremme, ikke? På jeres bibliotek. Og så trykker man så bare videre, og så bestil. Og så er materialet bestilt. Så simpelt er det. Hvis nu prøver vi lige at gå tilbage, at I kommer til, I vil gerne søge, for eksempel have nogle avisartikler. I kan se her, der er en avisartikel fra et dagblad her. Og det er Berlingske Tidende. Og det kunne egentlig godt være, at det var meget interessant. Så skal I ikke gå ind og bestille den. Nu skal den lige tænke sig lidt om. Der kom den. I skal ikke bestille den. I kan læse den inde på Infomedia. Men I skal ikke gå ind den her vej. På min hjemmeside, der har jeg her, hvis vi går ind under Skodabaser, der er der noget, der hedder Infomedia. Og der kan man simpelthen trykke ind, sådan der. Og så skal man lige logge ind med sit Unilogin, sådan der. Og så er I inde i Infomedia. Og så kan man jo gøre det, og hvis man synes, den artikel er rigtig god, så kan man lige copy-paste titlen på det. Og så var det Berlingske Tidende. Yes. Så kan man lige fravælge alle kilder. Så kan man skrive Berlingske Tidende, det der Berlingske, og så sætte teksten ind. Man skal lige huske, at den søger altid, når I kommer ind som default seneste 7 dage. Det må irriterende. Bare sætte alle over på. Det gør jeg altid. Så kan man søge på, om den skal søge præcis sådan, og det vil jeg gerne have, at den gør, så det kommer til at stå i den streg, det nu står, ikke? Og så prøver vi så at søge den frem her. Således, så har I artiklen her. I kan enten se den som sådan her, bare i fuldtekst. Det kunne godt være, at der var nogle gode billeder i sådan noget, den oprindelige artikel. Så kan man trykke herover, hvor I får den i PDF-format. Og så kan man så se her. Skal I bare se. Jeg skal lige load den ind. Det er fordi, jeg umiddelbart har fået noget nyt. Adobe her. Der skulle gerne komme. Der skete ikke meget. Sådan der. Så kommer den der. Og der kan man så se hele artiklen. Den kan man så læse igennem. Så smart, ikke? Således. Nå, det var nok om det. Det var bibliotek.dk. Rigtig smart. Og det der, det handler om nogle gange, når man skal finde et emne, det er simpelthen at finde de rigtige emneord og sådan noget. Hvad skal jeg søge på? Og det kan godt tage tid. Informationssøgning tager rigtig lang tid. Så det var lidt om bibliotek.dk. Så har vi selvfølgelig også, hvis vi lige går tilbage her til biblioteksdatabaser, så har vi vores egen system her. Og det foregår lidt på samme måde som alle andre biblioteksdatabaser. Jeg skal lige sige, altså når I starter altid med at søge på bibliotek.dk. Og så kan I finde, hvis der er nogle materialer, I behøver selvfølgelig ikke gå op og sige bestil med det samme. I kan jo lige tjekke, om materialet forefindes på
skolens bibliotek her, eller det forfindes på jeres egen lokale folkebibliotek. Det er jo lidt åndssvagt at bestille noget hjem, som I måske kunne få med det samme, ikke? Så derfor start altid på bibliotek.dk, skriv nu titler ned, det må jeg gerne lige prøve at se, og så tjek lige, om de forfindes på jeres egen bibliotek eller skolens bibliotek. Og hvis de så ikke gør det, så kan I bestille det hjem. Sådan her ser vores interface ud, og der kan man søge her, der søger man bare i alle felter. Man kan også gøre det, at man går ned herop, og så finder et avanceret søgning. Og så der, og så kan man både søge i emne eller noget andet. Vi kan prøve i gang at skrive, hvad var det? 2. verdenskrig. Og så prøv at se, hvad der findes om det, for eksempel. Sådan der. Og så kommer der en masse bøger her om 2. verdenskrig. Nogle af dem er der også billeder på, så det er meget godt. Så kan man lige verificere, når man sætter op på hylden, ikke? Sådan der. Og sådan foregår det. Ja. Det var sådan en kort introduktion til, eller kort, der blev relativt lang, til hvordan man søger i biblioteksdatabaser. Og hvis I har spørgsmål, så kan I altid bare komme til mig. Jeg står altid over på min pen. Det var sådan til det. Tak for det.